Jeg vil give Greve mere grøn og vild natur. Vi skal have 200 hektar ny skov og natur, så vi får flere blomster, flere insekter og flere fugle. Natur er en investering. Skov og natur er godt for klima, grundvandet og vores børn. Nå ja, forresten, jeg er Lars Bjarne Nielsen. Jeg er spidskandidat til kommunalvalget i Greve for Radikale Venstre. Jeg vil give Greve flere elladestandere og mere vedvarende energi. Det skal være nemt at køre elbil. Man skal kunne få opladet sin bil, mens man har andre ærinder. Kommunen skal sikre flere hurtige ellader ved centre og stationer. Og vedvarende energi? Ja, lad os prøve noget nyt. Hvad med jordvarme i veje og pladser? Jeg vil give Greve bedre skoler, hvor børn skal trives i skolen. Vi skal sikre, at bygningerne vedligeholdes hurtigere, end de nedslides. Og vi skal have godt indeklima og god undervisning. Lærerne skal være veluddannede, der skal være nok af dem. Og vi skal sikre, at de har den størst mulige faglige frihed. Jeg vil give Greve mere ordentlighed. Sagsbehandlingen i kommunen skal være tryg for borgerne og skal følge loven. Lokalplaner skal lægges efter borgernes ønsker, ikke efter bygherrenes. Og så har vi sager som kreditkortsagen. Sådan nogle sager skal undersøges til bunds. Med mig i byrådet får du synlig grøn omstilling, mærkbar ordentlighed og lydhør borgerinddragelse.